vi har haft den fedeste tur. Prøv off-road det. Og på ATV. Og vi har prøvet lidt af hver. Det har været op og ned og ujævnt terræn. Og over stok og sten. Over stok og sten, ja. Ja, og en fantastisk guide. Og en fantastisk guide. Så har rigtig, rigtig god tid til det, I vil. Ja. Brug det tid, I vil sammen med ham. Og bruger, tager sig tid til at snakke, og tager sig tid til at tage en badetur. Og vi valgte, har virkelig, vi har virkelig haft en rigtig god tur. Det har vi. Ja. Vi valgte over alt forventet. Og den var ikke for hård til nogen som helst. Nej. Det kræver ingen erfaring. Nej. Bare tage alle tid. Kan. Alle kan. Alle kan. Så prøv det. Prøv det. Kom. Vi anbefaler det. Ja.